Har Birk briller på? Ja, det. Er det Birks briller? Og Birk, det. Mere briller. Det er Birks briller? Nej. Ja, du har taget dem af. Nej. Skal du have dem på igen? Ja. Okay, så hedder det på. Åh, oh, pas på. Så lad mor hjælpe dig. Skal mor hjælpe dig? Ja. Skal du vende dem om? Skal du have dem på? Ja. Åh, der var. Er det der på mor briller? Mor skal ikke have dem på. Mor har briller på. Birkbriller. Ja, det er Birks solbriller. På. Vend dem op. Kan de hjælpe dig? Sådan. Hav. Ja.